Pænt goddag til jer alle sammen. Det er Hack Læsel her fra Rumors Corner, som gerne vil give jer en hurtig indføring i vores nye billetsystem, som gør det hele meget nemmere for jer, der gerne vil have billetter til vores koncerter. Nu foregår det hele på vores hjemmeside, rumorscorner.dk, og som du kan se, når du kommer ind på forsiden, så er der tre knapper. Næste koncert, køb billetter her. VIP-medlemmer, køb billetter her. Og hvis man vil være VIP-medlem, så klikker man der. Men lad os lige kort prøve at tage den første. Altså hvis du ikke er VIP-medlem og skal have en almindelig billet, som er en smule dyrere end VIP-billetter, så klikker du her, og så kommer der en slider ind, og der kan du se, der står billetprisen 340 kroner. Den tilføjer du så kurven, og så går man så til betaling. Og hvis det er første gang, at du køber billet på vores hjemmeside, så skal du lige oprette en profil. Så tager du simpelthen den her fane hernede opret, så udfylder den, og når du har gjort det, så opretter du og går til betaling og gennemfører betalingen, og så printer du bare billetterne ud eller får dem tilsendt. Er du en af vores mange VIP-medlemmer, så er det blevet endnu nemmere at få fat i VIP-billetter. Du klikker bare på VIP-medlem, så kommer slideren ind her. Som du kan se nu, så bliver du tilbudt billetter, der er billigere end de til normal pris. Dem du vælger en her, og så siger du tilføj til kurve. Så kommer den ind, du går til betaling. Og da du er VIP-medlem, skal du ikke oprette en konto. Jeg har oprettet den for dig, så du skal simpelthen bare trykke login. Og dit login er din e-mailadresse, den som du har oprettet dit VIP-kort på. Jeg prøver lige med min her, trompet@jgmusik.dk. Og så adgangskoden. Adgangskoden er den samme for alle VIP-medlemmer. Det er Rumors Corner i et ord og med små bogstaver. Rumors Corner. Og hvis du gerne vil have din egen kode, så går du bare ind og retter den efterfølgende. Nu er du logget ind, og du kan komme med lidt ekstra oplysninger, hvis det er det, du har lyst til. Og ellers så går du bare, godkender du det hele og går til betaling, og så kan du printe dine billetter. Så nu er det bare med at komme i gang med at købe billetter til vores koncerter. Vi vil glæde os til at se dig. Tak for nu.